Hvad skal jeg sige? Mit navn er Stefan Thorndal, og jeg har lavet professionel foto og video siden 2019. Og her er 3 gode grunde til, at de skal ansætte mig. Grund nummer 1, det er, at jeg er superbruger af f.eks. DaVinci Resolve, som I kan se lige her. Premiere Pro, Lightroom, Photoshop. Jeg har sådan et generelt stort teknisk know-how til, hvordan man bruger programmerne, hvordan man eksekverer og laver fedt content. Grund nummer 2. Jeg har sådan en god bred vifte af erfaring. Jeg har lavet SoMe, jeg har lavet musikvideoer, reklamer, corporate reklamer, en eventfoto, eventvideo, alle mulige slags produktioner. Så jeg tænker også meget på tværs af formater. Grund nummer 3. Jeg er god til at få idéer, jeg er kreativ, jeg er god til at skrive manuskripter, jeg er god til at tilrettelægge, og jeg kender ligesom rigtig mange sådan aspekter af produktionslivet. Jeg håber, I vil overveje at indkalde mig til samtale. Det var min lille film her, min lille ansøgningsvideo. Mit navn er Stefan Thorndal. Vi snakkes ved. Ha' det rigtig godt. Hej.